Jeg er i gang med at lave den sygeste intro til den her YouTube-video. Og så sker der det, der ikke må ske. Jeg spotter en flaske. Så inden jeg laver en eller anden syg intro, så lad mig da lige samle den her flaske op. Goddammit! Altså, nej, det er ikke en, jeg har plantet. Den har stået her et stykke tid, og den er også semi-fyldt, lidt frosty på. Nej, som jeg skulle til at sige, så skulle jeg altså til at lave den mest illegale intro. Og så spotter jeg altså lige den her bad boy. Så nu ryger lige en tur i posen. Det vil være 2 år siden, jeg har lagt en video ud her på YouTube. Den har fået fuld kadavers på TikTok, hvor jeg har lavet live, jeg har lavet videoer. Den har fået gas. Men nu har jeg sat mig et nyt mål. Et nyt crate. Der er lige en skraldespand mere, vi lige tjekker. 2 sekunder, goddas. Damn. Altså, jeg har ikke gået her i 100 år. Kom nu lidt. Ja. Vi er der. Vi connecter. Er det en god 3-krone, vi kører hernede? Måske endda 4 kroner. Okay. De her spande herhen, de plejer altså ikke at være fyldte. Jo. Harbo. Jeg tror, det er vores... Hvad satan? Den er helt fyldt, den her. Ja. Okay, god start. God start på det hele her. We take it, baby. Jo. Der kan vi godt gå noget en anden gang. Nå, tilbage til introen. Jeg prøver lige igen. Nu er der ikke flere skraldespande, jeg kan blive distracted af, så nu prøver vi lige for 3. gang. Jeg er gået i gang med et nyt eventyr på min kanal især på YouTube, som sådan også på TikTok. Og det er, at jeg vil samle 1 million kroner i flasker. Og de fleste mennesker, de vil tænke, det er for crazy, det er åndssvagt, det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke samle 1 million kroner i flasker. Det kommer også til at tage tid, det gør det. Men det er en udfordring, jeg bliver nødt til at sætte mig selv for at kunne blive ved med at gøre det, jeg godt kan lide at gøre. Og det er at samle flasker. Jeg bliver nødt til at have et mål, der er så urealistisk, at jeg formentlig måske aldrig kommer til at opnå det. Jeg kigger lige nu skraldespanden, mens jeg snakker med jer. Undskyld. Nej, jeg bliver nødt til at sætte mig et mål, der er så urealistisk, at jeg måske aldrig kommer til at nå det. Men jeg har troen og håber på, at jeg nok skal nå det. Hvis man kigger mine videoer igennem, især på TikTok, så kan man se, at det ikke er små mængder af flasker, jeg har samlet hen over tiden. Det er store mængder flasker, der er blevet samlet. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke lidt på, hvis jeg måske bare, dengang jeg gik i gang med at samle, havde eventuelt investeret nogle af pengene, i stedet for bare at lade det ligge på en... altså sådan som jeg opbevarer mine penge igennem altid, når jeg er sammen. De har bare ligget i en boks, og så ligger det og hygget sig og ventet. Men hvad hvis jeg nu har smidt dem efter aktier for eksempelvis? Kunne det så være blevet til noget mere? Den tanke, den har jagtet mig en lille smule, og jeg har ikke rigtig kunne slippe den. Nej, men da jeg startede med at samle flasker for første gang for 3 år siden, der var det bare rundt at samle, og det var hygge, og det var sjovt. Jeg begyndte at lave TikTok, det var sjovt. Satte mig et mål lige pludselig. Jeg satte mig ikke mit mål som det allerførste, da jeg begyndte at lave TikTok. Det var først efter et stykke tid, at jeg ligesom satte mig det her mål her. Men da TikTok ligesom blev en ting, og folk syntes, det var sjovt at se, at jeg rendte rundt og samlede flasker, så tænkte jeg bliver nødt til at sætte mig et mål for at gøre det lidt sjovt og gøre det lidt spændende. Så satte mig et mål, der hed, at jeg vil samle 10.000 kroner i flasker, som jeg vil donere til et godt formål. Og så var det ellers bare gået i gang. Og jeg samlede, og mængderne blev større, og det var sådan set egentlig ret fedt. Og da vi så endelig ramte de 10.000 kroner, og fik doneret dem til et godt formål, så var jeg sådan, hvad fanden skal jeg nu? Skal jeg gøre det samme igen, eller hvad fanden? Men jeg besluttede mig for at gøre det samme igen. Jeg vil samle nogle penge ind, som jeg donere til et godt formål. Men det var også med til ligesom at fjerne gnisten en lille smule fra mig, fordi at det var sådan, det er ligesom om jeg havde prøvet før. Det var ligesom at spole den film tilbage, og så spille den igen. Altså, så det der mål, det var for kedeligt. Ikke at jeg ikke synes, det er fedt at hjælpe andre, og jeg ikke synes, det er sjovt. Jeg synes, det er fantastisk at hjælpe andre. Jeg håber og ved, at det har inspireret mange andre mennesker til at gøre præcis det samme. Men det var bare sådan, det er ikke vildt nok. Det er ikke vildt nok. Og den følelse, jeg hele tiden har haft, jeg kan godt lide, når det er vildt, og når det er crazy, når man kan få folk til på en måde at tabe kæben over noget, man gør, som der bare ikke ligger inden for normalen. Og jeg hader at ligge inden for normalen. Men en ting er helt sikkert, flaskerne, de samler ikke sig selv. Og med et mål på 1 million, så er der
lang vej, og det kommer til at tage lang tid. Men jeg tror på det, og jeg ved, med alle de ting, der ligger for døren i 2025, alle de events, der er, og alle de nye steder, jeg kender, som bare boomer med flasker, så tænker jeg, på at høre, med lidt snille, så kan det godt lade sig gøre det her. Og den rejse, den er altså selvfølgelig ting, og den skal dokumenteres fra dag 1 til vi slut. Og det her, det er officielt dag 1 på min rejse til 1 million kroner i flasker. Men anyways, for at lukke den, så, fordi jeg er faktisk ude at samle nu, så er vi taget i lufthavnen i dag. Her bag mig, der ligger lufthavnen, vi har tankstationen, vi har det hele. Det er et af mine yndlingssteder at samle. Det er det blevet. Det boomer. Det er en money glitch. Der er så fucking mange flasker i lufthavnen, så det er helt vanvittigt. Man må reelt set ikke samle der, men det er heller ikke sådan helt, altså, det er sådan en 50-50 ting, ikke? Så det er lidt svært at rende rundt og hen og lave live, har jeg fundet ud af. Der bliver man i hvert fald bustet pænt hurtigt. Men nu filmer jeg det, og så håber jeg på, at jeg ikke bliver bustet på samme måde. Det jeg kalder som en del af lufthavnen, og det jeg altid vil kategorere som en del af lufthavnen, det er den her tankstation, der er lige bag mig. Og så har vi selvfølgelig også lufthavnen, som ligger hernede. Det vil jeg også kategorere som en del af lufthavnen. Så hele det her område heroppe, det er bare lufthavnen. Så målet i dag, det vil være snilt at samle 100 kroner. Det vil være rigtig dejligt at samle 100 kroner, men vi må se ad. Så, nu vil jeg ikke lad os se på mit ansigt mere. Nu vil jeg vende kameraet om, og så lad os give den gas, og lad os se, hvor meget vi finder i dag. Let's go, baby! Der er altid noget at finde herinde. Jeg plejede jo at sige, at det her, det var min madcontainer. Det var her, hvor jeg spiser mad. Det er... Ej, der er blevet låst! De er simpelthen begyndt at låse. Ej, hvor sygt. Wow, en gulddamers. Er de også begyndt at låse her? Selvfølgelig er de ikke begyndt at låse her. Der var sgu en gulddame. Der var kraftedeme med en gulddame. Ja, 2 gulddamer. Ja. Jeg ved ikke, om jeg når, seriøst. Jeg har tænkt mig at fylde den her pose. Wow. Jeg har tænkt mig at fylde den her pose, jeg har med i dag. Men altså, low key. Det kan godt være, at jeg når at få fyldt posen, inden jeg overhovedet når op til en little. En bær. Det kan godt være, at jeg når at få den fyldt, inden jeg overhovedet når videre. Nu kommer vi til et af mine nye favoritsteder, og det er Tesla ladestationen, som der er kommet her i lufthavnen. Det er altså her, det sker. Der er jeg altså også begyndt at befinde mig en del nede i, fordi der er altså flasker. Men der er altså nogen, der går de her ruter mange gange i løbet af dagen. Okay! Ja! En bær to der. Den ryger direkte i posen. Altså, det er det, jeg siger. Altså, seriøst, det er det, jeg fucking siger. Det er, at man skal altså ikke tage fejl. Og altså, som en af mine kammerater sagde, da jeg snakkede med ham her den ene dag, så sagde jeg, så fandt jeg en skraldespand, hvor at der var 15 kroner i. Og det kan godt være, at 15 kroner ikke er særlig meget, men jeg er stadig 15 kroner rigere, end jeg var for 1 sekund siden, da jeg ikke havde 15 kroner. Så man kan sige, den der filosofi, den kan jeg egentlig godt lide. Og det er egentlig den, der også er lidt med til sådan at drive det hele en lille smule. Det er det der med sådan, altså de der flasker, sådan, det er sådan en fed følelse, fordi det er jo vitterligt penge, som du finder, som du ikke sådan, altså det, ja, hvad kan man sige, det var sådan gratis på en eller anden måde. Og folk smider det bare ud i skraldespanden. Altså det er fedt. Det er rigtig, rigtig fedt. Jeg spotter something. Oles. Kom nu lidt, bebe. Ja, tak. Nej. Jo, for Sørensen. Ja, tak. Ja, tak. 1 krone. Endnu en krone tættere på 1 million. Endnu en krone tættere på 1 mil. Det er jo nemt. Det er jo nemt at være flaskesamler. Andet kan jeg ikke sige. Det er ikke langt væk fra lufthavnen. Så jeg glæder mig faktisk lidt til at komme ind i varmen, det vil jeg gerne sige. Det begynder... Oj. Hvad så stars du massen? Ja,
det gør du ikke, mummer, det der. Det gør du ikke, mummer. Det gør du ikke, mummer, det der. Så ruller vi. Så, det, nej. Hvad, Silvan? Nej. Okay, gutter. Okay. Ja. Nu snakker vi kraftedeme. I øvrigt så panter vi i slutningen af videoen. Jeg gider ikke at opbevare på pant længere. Vi skal have det pantet straight away. Og ved månedens afslutning, så investerer vi hele muligheden. Okay, sygt nok. Kraftedeme, mand. I take that. Okay, nu begynder det sgu egentlig at virke sådan lidt håbefuldt i dag, faktisk. Lad mig lige gå hen og tjekke hotellet. Jeg glæder mig til sommer, til at kunne cykle rundt udenfor. Men det er edderomme for koldt til at luftcyklen lige nu, det er helt sikkert. Er det en iste? Den er svensk, 100% svensk, den her. Ja, den er 100% svensk. Jeg kender mine flasker. Hvad har vi her? En Faxe. Kraftedeme en Faxe. Jesus, Bobby. 1,5. Så er vi 1,5 riger, gutters. Nej. 3 kroner riger. Kom nu lidt. Ej, hvor vi glitcher den lige nu, det er helt sikkert. Den er ikke engang åbnet. Low key, den er ikke engang åbnet, den her. Okay. Sygt nok. Vi tømmer den lige. Vi vander træerne. Sådan. Nice, guys. Nice. Helt sikkert. Indad. Statsminister. Og AB. Eller vent, har jeg glemt? Har den nemt at gøre det hårdt for Big N? Jeg hilser in day that this nigga will be statsminister. You will see hvad jeg kan. Big name rapper på nu. Der er ikke noget herude. Der er ikke noget udenfor. Der er jo ikke nogen, der står. Og drikker udenfor i dag. Jeg kan se, at der ikke er mange mennesker. Fuck! De er alle sammen været der i morges. Mand. Ej, hvor er det ærgerligt. Hvad har vi her? Nej, der er no way. Den er blevet revet af. Det var en 1,5 liters. Der er no way. Ej, det er edderomme. Det er bittersweet, det der. Ej, hvor nedtur, mand. Ej, hvor er det nederen, mand. Hvad har vi her? Hvad har vi? Noget med sovs på grillen, mand. Var det klart? Der har været nogen her, man, at kigge. Den eneste håb, vi har, det er indenfor. Nå. Ej, der er ikke mange mennesker herinde. Der er faktisk... der er virkelig ikke mange mennesker herinde. Nu går jeg ninja mode for at tiltrække så lidt opmærksomhed som muligt. Ej, nej. Vi skal ikke tiltrække for... Øj. Wow. Her har vi sgu en. One more. Det hele handler om ikke at tiltrække for meget opmærksomhed. Det hele handler om at ikke at tiltrække for meget opmærksomhed. Det skal man ikke gøre. Det er åndssvagt. Wow. Fuck me. Går lige i fuld silence mode herinde. Wow. Hvad har vi her? Ja tak. 1 krone. 1 krone tættere på. 1 krone tættere på en mil. Boys. Der er vagter. Ui. Ui. 1,5 boys. And girls. Vi må ikke glemme girlsene. 1,5. Ja tak. Det må bare ikke rende rundt med en pandpose i lufthavnen. Men altså, det er recycling. Jeg skider på det. Det er recycling. Og jeg går ind for recycling. Det ved jeg godt. Damn. Okay. Ja tak, chef. Ja tak. Nej, Smirnoff.
Smenaf, ja tak. Rammer den lige det vi går ud her. Mere Smenaf. Mere Smenaf, gutters. Ja tak. We take it. We take it. Det kan godt være, at det kun bliver til en fyldt pose i dag. Men som jeg siger, hellere en fyldt pose end tom, ikke? Så, og igen, der vil være gode dage, der vil være dårlige dage. Det er aldrig helt rigtigt handler om, hvor meget jeg gerne vil samle. Jeg har aldrig sådan, jeg er aldrig utilfreds med det, jeg samler. Det er ikke sådan, at jeg går ud og tænker, nej, jeg samler kun 10 kroner, og så er jeg bare her sur og her køder det. Nej, for mig handler det bare om at få noget i posen. Og så kan man sige, så kommer tilfredsstillelsen i det. Det virker måske sådan, de fleste mennesker tænker, det skulle da ned og kun at samle 10 kroner. Ja, men altså, så nogle dage, så samler jeg det dobbelte, det tredobbelte, firedobbelte, femdobbelte, seksdobbelte. Altså, jeg kan bare godt lide det, ligesom, altså for mig her samler, det har det altid været det der sådan, det føles lidt som en lotto-gevind. Hver eneste gang jeg finder en flaske, så det vækker et eller andet i mig, jeg ved det ikke, altså. Og jeg tror faktisk, de fleste mennesker, hvis det var ikke fordi, de skulle rende rundt og vise ansigt til de rende samlede flasker, hvis de kunne være usynlige og kunne rende og gøre det, så tror jeg faktisk, der var mange flere mennesker, der ville gøre det, end man lige går og tror. Fordi, no joke, det er en glitch. Det er en money glitch, lige meget, hvordan man vender og drejer det. Nå, vi skal ind i lufthavnen igen, gutters. Silence mode. Se der. 1,5 boys. And girls. 3 kroner. 3 kroner. Skal vi være mere? Ej, der er mere, mand. Kraftedeme, mand. 4,5. 4,5, mand. Jeg skal pusse næse. Jeg skal virkelig pusse næse. Vi rammer den lige på 4,5. Nu er vi 4,5 rigere. Der er virkelig mange skraldespande i lufthavnen, og det er det, der er så fucking fedt. Det er det, der er sådan her. Det er også derfor, at det vil næsten være... Wow, der er en her. 1 krone. 2 kroner. Nemt. Det er det, jeg siger. Jeg føler vitterligt lige, at jeg har tjekket den der skraldespand. Jeg føler vitterligt lige, at jeg har tjekket den. Men det har jeg jo ikke, jo. Den er ved allerede være tung posen. Det er sygt nok. Og på se, det er jo ikke engang en travl dag i lufthavnen, det her. Det her er en stille og rolig dag i lufthavnen, det her. Til gengæld kan jeg godt mærke, at det der varme undersøg, jeg har på lige nu, det er connect. Oj. Nemt. 1 krone. Og så har vi her, det er svensk. Jeg kan ikke bruge noget. 1,5 hedder det. Det var ikke 1 krone. 1,5 bebes. Så glæder man lidt ved at se ved... Wow. Det er også det, glæder mig ved at se ved de her klip her. Det er med, hvor meget sådan folk kigger. Der er en glitch. Der er en glitch herhen. Der er en glitchflaske. Ja. Wow, 1,5. 3 kroner. 3 kroner, bebes. Iskoldt. 3 kroner lille lomme. Lækker. Den begynder at være lidt halvtung, posen. Harald Nyborg-posen, mand. Skuffer aldrig Harald Nyborg-posen. Det er helt sikkert. Okay, jeg tjekker indenfor, så går jeg udenfor bagefter, okay? Hvad har vi herhen? Was ist das, Thomas? Hvor sygt. De har virkelig fået ændret en del af lufthavnen og gjort det sådan seminar. De har øderumme. Der er en skraldespand, jeg glemte af han. De har fået ændret en del af lufthavnen. De har virkelig fået gjort det nice. De har fået sådan kids areas. Det mangler der også bare. Altså et eller andet sted. Det mangler der også bare. Det er cool nok. Take-off til fremtiden. Sygt nok. Lidt forskellige ting at sige her. Så ved man da det. Næste gang man skal ud og rejse. Okay.
Okay. Hvad har vi her? Ej, prøv at se, den her, den er helt ødelagt. Wow. Masser af mennesker her. Masser af mennesker her. Det er her, de gemmer sig. Alle sammen. Og proteinpulver. Let's fucking go. Det har de bare ændret fuldstændig hele det her område her. Lad os se, hvor lang tid at det her det kan holde til. Kom lige. Ui. Kom nu. Ja, tak, gutters. 1,5. Ej, prøv at se, der har vi skraldespandene. Der har vi skraldespandstømmeren. Der har vi den. Der har vi vognen. Det er vognen, der sikrer sig, at poserne de bliver tømt. Også sikrer sig, at poserne de bliver tømt her. Det er jo selvfølgelig godt. Det er godt, de er her. Det er bare ikke så godt for os, der samler pand. Okay, vi casually tjekker lidt den her. Det kan vi godt tillade os at gøre nu. Hold læs, gutters. Læs. Den lægger vi lige herhen, så smækker man den lige her, så sætter man den lige. Ej, jeg troede fucking lige seriøst. 3 kroner, mand. Jeg havde taget de 3 kroner. Dem havde jeg brug for. Det havde jeg sgu. Hvad sker der her? Please! Kom nu lidt, gutters! 3,5 i banken. Posen. Vi kan snart gå med en fyldt pose. Vi er ikke engang nået hele lufthavnen igennem endnu. Og vi kan legit snart gå med en fyldt pose. Kæmpe fucking win. Kæmpe win. En halv baby. Altså, der er jo mange, der tænker, jamen er der ikke mange, der kigger på dig, flaskemand, når du går her i lufthavnen? Nej, det er der fandme ikke. Fordi alle folk sidder med deres telefon i hånden. Kom nu, bebes. Vi rammer den hårde dag. Vi rammer en rigtig hårde dag. 1 krone, den kan vi, eller en svensker, den kan vi bruge sådan noget. Kæmpe gevinst indtil videre. Der er fandme en flaske herhenne, gutters. Der er fandme en flaske herhenne. Ja tak, gutter. Ja tak. Hvad det hedder det? Problemet er, at posen, den sælger mig nu. Posen, den sælger mig nu. You're not allowed to use this one inside here. Really? Yeah. Sorry. And you're not going to collect bottles here either. So please go. Okay. What if I buy a ticket? Hvad siger du? Hvis jeg køber en billet? Hvis du har tjekket ind, Hvis jeg køber en billet, så må du selvfølgelig godt opholde dig i terminalen. så må jeg godt være her. Ja, men du må ikke benytte denne her på noget tidspunkt herinde. Nå, okay. Jamen, det er fair nok. Okay, vi blev smidt ud af lufthavnen. Vi må ikke filme derinde. Det var jeg faktisk ikke klar over. Det var ikke det, der var sidste gang. Der måtte jeg godt filme derinde. Men jeg måtte ikke samle derinde. Men nu blev det mere bare, at jeg ikke må filme derinde. Så det er faktisk vildt nok. Det har jeg ikke oplevet før, at jeg ikke må filme derinde. Den har jeg ikke hørt før, at jeg ikke må filme derinde. Så, men fair nok. Jeg ved, at man så kan få en bøde for det. Nå, men jeg nåede at få fyldt en hel pose med pant, inden jeg blev smidt ud derfra. Rimelig fucking fedt. Lad os lige kigge i posen. Prøv at se her. Prøv lige at se her. Den er altså helt fyldt op. Vi går hen og panter den i Netto bagefter, og så finder vi ud af, hvor meget der er for. Men den er ikke helt tosset i dag. Det er den altså ikke. Men lad os lige få tjekket de sidste par skraldespande. Damn. Nothing. Damn. Absolutely nothing.
Static. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hej. Hvad laver du? Jeg laver bare video. Okay. Så ja, Og du skal ikke ud og rejse eller noget? det var faktisk planen, men det bliver nok ikke i dag. Nej. Så, Okay. så jeg går bare videre. Det er fint. Det er godt, i lige måde. Okay. Så bliver vi altså også lige master op af vagterne. Der er altså ikke mere at komme efter. Vi wow. Vi tiltrækker alt for meget opmærksomhed med det her kamera her. Det er endda totalt minutiøst, det her kamera her. Det er totalt, det er mindre end det kamera, jeg havde før. Og der har jeg brugt timer i lufthavnen. Vi siger 2 timer, 3 timer. Altså, det har været helt crazy. Men det kan vi altså åbenbart ikke mere. De har alle øjne på mig. Satans. Goddags. Det er noget møg. Det er noget rigtig møg. Men det betyder ikke, at vi ikke lige kan tjekke de sidste... Læs, gutters. Det betyder ikke, at vi ikke lige kan tjekke de sidste par skraldespande for gode sager. Der er altid mere at komme efter. Altid. Det, så man skal ikke tro, at udenfor ikke også er godt. Men hvad skulle en tur i lufthavnen være uden en lille smule lufthavnsdrama? Hvad skulle det være? Det er jo det gode spørgsmål. Ui. Wow. Ja, tak. Jeg kan ikke have mere i posen, venner. Jeg kan ikke have mere i posen. Det er lige så godt sige til jer med det samme. Den lider. Kan vi lige få en 100k-bombe? I chatten? Kom nu lidt. Goddags. Jeg har ikke sagt sige en eneste gang i dag. Det er lige før, at det er en mere normal udgave, I får af Flaskemand her på YouTube. Er det det? Er det 2025? Er det en mere normal? Skal det være en mere normal Flaskemand? Hvis jeg overhovedet kan tillade mig at kalde mig det. Kan jeg? Nej, det kan jeg ikke. Så har vi sgu toget. Toget, Beppe. Tårnbo med over Ørsted. Søs på grillen. Pizza slice, handske. Det er svært at se noget hernede. Hej. One. Det blev lige sådan en enkelt lille fætter. Damn, det er svært at se noget hernede. Men vi er der. Wow. Kom nu lidt. Helt spækket op, mand. Helt spækket op. Hej. Damn. Ses så. Det eneste issue, jeg har, det er, at jeg har super svært ved at se, hvad der er nede i skraldespandene. Det er sådan minor. Jeg ved ikke, om det er mig, der er ved at blive blind, eller om hvad fanden det er lige gået på det der. Men ja, det er i hvert fald svært. Der. Med ved at være fyldt, den her. Så alt i alt en god tur i lufthavnen, det må man bare sige. Det kan altid noget, og det er jo ikke sidste gang, jeg er her. Det kan jeg lige så godt sige. Undskyld, CPH Lufthavn. Det kan være, at jeg ender med at blive banned, travel banned, for at rejse i lufthavnen eller alt andet mærkeligt. Fordi jeg samler flasker der. Det ville selvfølgelig være sygt nederen, hvis det var tilfældet. Men wow, sygt glat. Nu skal vi ind og pante, og så må vi se, hvor meget der er for. Let's go! Så går vi kratte med i Netto og får panter alt det, vi har fundet. Kigger lige hurtigt og ser, om der er nogen, der skulle være så frække lige at smide en flaske i skraldespanden. Det tror jeg kraftedeme. Ja, man skal altid lige kigge. Fandme jo, du. One. Der var sgu en.
Damn. Hi. Have a nice. Okay, You- Yeah. film everything. You remember me? Yeah, I gave you money. yeah, You remember? yeah. Yes. Yes. Yeah. You Skal- look at the YouTube. Yeah. Yes. Exactly. YouTuber. This is our Finland. Yeah. You have lost some weight. No, the beer. Yeah, the beer. Exactly. Go away. The beer. Yes. That's why I could not recognize you. Yeah, I could not. the hospital. You've been in hospital. Yeah, my both legs are sick because I collect the pants No. and the skin dye both legs. I be there 5 days in the Oh, injection. Yeah. infection. Oh, man. The 3 days pills and Oh, the pills. The penicillin. the antibiotic and the painkillers. Yes, is it good now? Today I get the shoes on. There, man. Fucking shit. Yeah. It's very cold. Yeah. But I found my old stuff there. All my beer is left. No. Beer are left and my stuff, and I have a new stuff. New stuff. And the hospital give me. That's good. That's The good. new clothes and New clothes also, I can see. Yeah. and Yeah, it was very good today, but they throw me out today. They kick me out. Yeah. They come and they throw me out. Yeah, they're fast. They're fast. Get out. I don't go inside No. because it's a. They know your face. They know you. No. Oh, yeah, now they don't. They don't know me now because I don't have a beard. I got that at the hospital. Yeah, okay. I want to see my face one time. One time. Husk, hvis I er hernede på Circle K-tanken ved lufthavnen, husk Thomas, han står altid hernede. Thomas fra Finland. Husk at støtte ham med flasker, hvad I kan støtte ham med. Han er en flink fyr, han er pissesød. Han står altid hernede på Circle K-stationen. Husk at støtte Thomas på Circle K-stationen. Han er en MVP, og han er lige blevet opereret i fødderne, men han er en legend, og han er pissesød, og han er pisseflink. Support dem, support jer, der kan. Thomas, my friend, nice to see you again. Always a joy. Have a good one, my man. And have a nice year. See ya, man. See ya. What a guy. What a legend. What a legend. Gutters, vi skal til at bande. $55. Let's go. Ja, lige præcis. God pande, ikke? Godt, så skal vi en gave til Thomas. Det var en gave til Thomas. Bare kort så. Så det ikke. Så det er svært med her. Tak for det. Det var... Nå, lad os gå ud og give nogle øl til Thomas. Thomasen. Hvad satan? Hvor fanden er han blevet af? Han er væk. Nå, så sælger vi 2 øl til vores ven. Så bliver han glad. Så står der 2 kolde til ham. Det var simpelthen det, folkens. Vi fik sammen nogle flasker. Vi var i lufthavnen. Vi blev smidt ud. Det er præcis, som det skal være. Jeg håber, I nød den her video. Det var lidt anderledes for mig, fordi jeg har ikke lavet video på den måde. Jeg har altid bare været live. Det er det eneste, jeg sådan set kender til. Men igen, nu vil jeg gerne til at dokumentere den her rejse fra start til slut. Så jeg håber, jeg har lyst til at være med på den her rejse fra 1 til 1 million. Og så tager vi den altså i slutningen af måneden, så kommer vi altså til at investere alle pengene, der er blevet samlet. Og det gør vi hver
i næste måned, indtil vi rammer milden. Jeg håber, der sidder nogle sindssyge investeringsgutter derude, der kan give Flaskemand nogle tips. Og hvis ikke, så finder vi sgu ud af det. Gutter, skudinder, husk at give videoen like, hvis du kunne lide det. Og med, altså husk lige at subscribe, mand. Kom nu lidt. Vi ses i den næste. Adios, amigos.